3 nu. Velkommen til TV-avisen. Det såkaldte lokale 212 forlig betegner 217 elevernes oprør for at få mere indflydelse. Det er opkaldt efter nogle af frontpersonerne fra oprørets klasselokale, lokale 212 i Viby, hvor forhandlingernes sidste fase foregik. Forliget blev indgået mellem Mikkel Bøhne, som er elevrådsformand, Anton Milasjenko, fortaler for Kommunistisk Manifest, og Morten Skarby, Liberalistisk Ungdomsfront. Natten mellem den 29. og 30. januar 2017 blev baggrunden for forliget fastslået en 20% sænkning af elevtimer med samme mængde afleveringer. Elevrådet ville ikke være med til det og troede med lockout, der ville forværre chokoladbollekrisen. Mange har skrevet ind og sagt, det minder mistænkeligt meget om Kanslergadeforliget. Derfor har vi sendt vores korrespondent ud til lokale 213, hvor vi har fanget Jonas Stauning, der er ekspert på velfærdsstatens og klassekampens udvikling og kan fortælle, hvad der kan ske i den kommende tid. Ja, jeg står herude ved lokale 213 og har lige snakket med rigtig mange af de repræsentanterne fra 212-forliget. Og det er helt klart, at der er nogle tydelige sammenhænge med Kanslergadeforliget i 20'erne. Og hvis den nuværende udvikling fortsætter, så kan vi jo se noget, der ligner den velfærdsstatens udvikling i Danmark, som startede vi i efterkrigstiden, hvor staten overtog meget af den sociale sikring, specielt folkepensionen var den primære udvikling i 50'erne. Og så kom højkonjunkturen i 60'erne, og den gjorde en kæmpe forskel for udviklingen af den sociale sikring og den universelle velfærdsmodel i Danmark, i og med, at der lige pludselig var penge at bruge. Denne her universelle velfærdsmodel betød, at staten overtog den hospitalsvæsenet og sundhedssikringen, så det ikke længere var privat finansieret, og det så også var tilgængeligt for alle. Derudover så kom der også statsligt finansieret uddannelse i den her periode, hvor formålet var, at der skulle være gratis uddannelse til hele befolkningen. Men der kom så en lavkonjunktur i 70'erne. Hvis det samme kommer her i Viby Gymnasium, så kunne man forestille sig, at det samme også ville ske, hvor udviklingen af det tidlige flexicurity begyndte. Meningen med flexicurity var, at det skulle nedbringe arbejdsløshed ved at give mere magt til arbejdsgiverne, men stadigvæk beholde fagforeningernes forhold. Staten ved at nedbringe arbejdsløsheden var formålet så, at den universelle velfærdsmodel kunne forholdes intakt. Og vi siger tak til Jonas Stauning ude fra lokale 213. Meget, meget spændende og interessant emne, synes jeg, vi tager op her i dag. Men det var TV-avisen for i aften. God aften, Danmark.